forbi. Jeg står her med Uffe, og vi er i gang med at lave top model. Altså lige nu så er jeg totalt optaget af bryn, alle mulige former for bryn. Mm-hmm. Altså, jeg synes, det giver karakter til ansigtet på en måde, som på en eller anden måde bare meget tidssvarende nu. Lige, nogle gange er det lidt svært at forklare, hvorfor. Det er bare en følelse, og mange af de jobs, jeg laver i øjeblikket, og også i forhold til top model, der bliver faktisk virkelig leget med brynene, både busket og meget historisk inspireret. Vi har været omkring 50'erne og sådan noget, hvor de var meget tykke for inde ved næseryggen og så. Så alle former for bryn, bare der er bryn. Ja. En anden ting, som jeg er super optaget af lige nu, det er efter mange år, hvor huden ikke betød så meget, det er, at vi er tilbage til den der perfekte hud. Selvfølgelig, hudplejen skal være i orden, men altså også, at man laver det, som vi sådan i fagsproget og på engelsk så kalder flawless, altså det der med, der er ikke nogen ujævnheder og sporer i huden. Ja. Og så kan man også komme et sted med at have mindre makeup på andre steder. Super optaget af læber. Og det er ikke kun de røde læber, altså det er alle mulige former for læbestifter lige pludselig. Hvor vi mange år og mange sæsoner og showsene har kørt meget gloss og har kørt mange meget nøgne ting. Mm-hmm. Så synes jeg, farven er tilbage på læberne, og de gode gamle, havde jeg sagt, læbestifter er tilbage. Så fornemmelsen af læbestifter, det synes jeg også er lidt sexy. Jeg elsker læbestifter. Det går jo ikke selv med det. Men det kan være, det kommer. Ja, det er en anden læbestift. Ja, der er måske et marked for det. Det skal ikke vildes. Nej. Så altså piger, det er bryn, smuk hud og læber. Så er det eyelineren, og så læberne, der har den lidt mørke, lidt, igen sådan lidt tæt farve. Helt sikkert. Jeg synes, den her 720'eren er fantastisk. Og den anden, som hedder, 690, den er rigtig flot dunkel. Blandingen af dem giver sådan en helt fantastisk farve. Altså det er jeg helt tosset med. Jeg vil gerne have lov at sige, at det hedder, jeg lægger mascara på. Jeg lægger ikke mascara på. Jeg lægger det på. Hvis ikke du er barn? Jeg vil ikke børne mig. Hvis ikke du er interesseret, så havde jeg vel dit job. Hvis ikke. Hej. Mina. Hej. Mimi. Se jer. Tak til publikum. Vi ses.